Velkommen tilbage til Fri for Allergi. Nu har Allan oplevet noget pollen, lidt som om sommeren. Ja. Hvordan kan du mærke det lige nu? Det kilder i gane og i næse, og ja, snotten løber, og øjnene løber. Ja. Og jeg begynder at mærke det en smule på trækningen også. Så du har alle de der klassiske symptomer, som du også mærker, når det er sommer. Og det vil sige, man kan sige, at vi har i hvert fald snuset en lille smule ned i den her pose her. Ja. I hvert fald har vi fået bekræftet, at du har en allergisk reaktion over for præcis det her pollen. Ja. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Det er rigtigt. Så nu skal vi have hjulpet din hjerne til at holde op med det, og det er en proces, der tager normalt cirka 5 minutter. Og det er et spørgsmål om, det vi skal have gjort, er, at vi skal finde ud af, hvor gammel du var dengang, din hjerne bestemte sig for det. Og der har vi en teknik, der hedder regression, som består i at teste samtidig med at tælle baglæns igennem dit liv. Ja, undskyld. Det skal du ikke tænke på. Og når vi rammer den alder, hvor der sker et eller andet, der har med det her at gøre, så giver armen efter. Og så kan vi hjælpe hjernen med at lave det om. Vi skal simpelthen have flyttet budskabet fra den del af hjernen, der handler om kamp-flugt, nemlig amygdala, og op i pandelapperne, hvor vi kan bearbejde data logisk. Ja. For der er jo ikke noget logisk i, at din krop kæmper så meget for at få sådan noget harmløst pollen ud i en fart, som den gør lige nu. Nej. Så nu tager du lige din arm, så holder du igen. Ja. Og hold igen. Så vi har konstateret en allergisk reaktion over for græspollen. Vi kan finde den ved hjælp af regression. Det har jeg lov til. Og du er 36 nu. Ja. 36. 30 til 36. 20 til 30. 10 til 20. 5 til 10. 4. 3. 2. 1 år. Første leveår. Okay. Fødsel. Foster. Første leveår. Så det er allerede dit første leveår, at din hjerne den er kommet lidt galt i byen med det her. Okay. Det ser vi tit, ja. Fordi vi er meget små, meget hjælpeløse, og vi er flere gange om dagen i situationer, hvor vi tror, vi er livsfare. Og alle de gange, vi er livsfare, så begynder vores overlevelsesinstinkt at registrere alle de ting, der er rundt omkring. Og vi har ikke evnen til at sortere indtrykkene, så alt ryger ufiltreret ned i underbevidstheden på det tidspunkt, når vi er helt spæde. Det ser vi rigtig mange allergier stammer fra det. Okay. Så du kan have været ude og ligge i en barnevogn og få dig en morfar. Ja. Og da du så er vågnet, så har din mor ikke lige hørt, du er vågnet. Og dengang, da du var spæd, der var der altså ikke noget, der hed babyalarmer. Så der var det dig, der var babyalarm. Så det var først, når du skreg højt nok, at din mor kom derud. Og du har skreget for dit liv, fordi du har skreget til din mor og sagt, kom og hjælp mig, jeg er helt alene i hele verden. Og så er der et hjerne, den registrerer, at det er pollen, der er i luften samtidig. Og kategorisere det som farligt, fordi det optrådte sammen med følelsen af livsfare. Okay. Så det er det, der gør, at vi har den her faresignal, som det jo er med den her voldsomme allergiske reaktion. Så nu skal jeg hjælpe hjernen til at lave det om. Ja. Så der skal jeg lige bede dig om at holde den her op ved mundvinen. Ja. Og jeg holder op på din pande, og jeg skal bede dig om at sidde og lukke øjnene. Kig en lille smule op under øjenlågene med lukkede øjne, så du kan mærke, at øjenlågene begynder at sitre lidt. Mm. Og så slapper du af og forestiller dig nu, at alt, hvad du har oplevet i dit liv, bliver registreret inde i hjernen, og vi kan finde de begivenheder frem, som har givet dig en allergisk reaktion over for græspollen. Du forestiller dig nu, at du går tilbage gennem dit liv, helt tilbage til dit første leveår. Dengang skete der noget, der har været med til at give dig en allergisk reaktion over for græspollen, som du mærker lige nu, som kløe, irritation og hævelse i dine slimhinder, i næsen, i øjnene, i luftvejene. Og du lader din hjerne selv frit finde frem til, hvad der skete, dengang du var i dit første leveår, som har givet dig en allergisk reaktion over for græspollen.
Så tester vi lige igen. Så har vi igen. Første leveår. Vi er færdige med at teste på stress på første leveår. Der er mere, vi skal se på omkring første leveår. Det var ikke, så har vi igen. Og nu kan du mærke, nu er armen fint stærk, når jeg holder den op til. Det vil sige, nu har hjernen ikke den der samme umiddelbare oplevelse af, at det her det er noget farligt. Okay. Så det vi har gjort nu, er, at vi har pillet første lag af over for den her allergiske reaktion. Og det er lidt ligesom, når man piller et løg. Vi ved ikke, hvornår vi er færdige, men vi kan se, når vi har pillet det første lag af, hvordan går det så. Ja. Det handler om, det er, at hvert lag består af nogle symptomer. Så hver gang vi har pillet af, så må vi tilbage til symptomerne for at se, er der stadigvæk nogle symptomer. For det er jo symptomerne, der slader om, at din hjerne er i gang med at advare dig. Ja. Eller ramse noget ud. Så hvordan føles det lige nu? Jamen det føles bedre faktisk. Ja. Jeg kan stadig mærke, at min krop den er sådan på vej tilbage fra... Den er tilbage fra dybet, ja. Ja. Så, men den ja, på vej. Er der noget klø, næsen, øjnene? Nej, faktisk ikke. I det sidste tilbage lige med lidt både øjnene og smag. Men der er ikke nogen kløe nogen steder der? Nej. Heller ikke noget i halsen eller sådan noget? Nej. Hvordan føles det med at trække vejret ind? Ja, det tager jeg som regel altså lidt længere. Det tager lidt tid. Så skal jeg lige vise dig et lille trick. Ja. Et lille punkt omme på ryggen. 10. brystbjerg i højre side, mellemgulvsmusklens akupunkturpunkt. Man går ind og masserer i det, så får man mellemgulvsmusklen til at slappe lidt mere af. Så bliver vejrtrækningen som regel hurtigt lidt dybere igen. Så prøv lige at trække vejret ind igen. Jo, det er jeg faktisk. Så nemt kan det være. Ja. Lige at give kroppen en lille hjælp til at vende tilbage til balancetilstanden. Det er sådan set egentlig det, det handler om. Så det vil sige, at nu har vi faktisk pillet det første lag af over for de her allergiske reaktioner. Og det vil sige, næste skridt, det er jo selvfølgelig at vente og se, hvordan går det i sæsonen. Fordi vi kan egentlig først genbehandle, hvis der kommer nye reaktioner, når vi rammer sæsonen. Så den tid, den glæde. Ja. Og det ser vi, hvad der sker. Ja. Men nu har vi simpelthen illustreret, at selv kraftige allergiske reaktioner over for græs, det vil sige noget, hvor både øjne og næse og luftvejene også er involveret i det, der tager det cirka 5 minutter, så vi fjerner de allergiske symptomer fra det. Simpelthen ved at få hjernen til at forstå, at det her, det er ikke noget, der er farligt. Det er ikke noget, vi behøver at lave en reaktion overfor. Så tak fordi du har kigget med, og del endelig med de venner, du kender, som har noget allergi, så alle kan få glæde af det her. Og hold endelig øje med, hvad der i øvrigt sker på kanalen her, fordi vi kommer tilbage med mange flere nye emner senere. Tak for i dag.